oktober 22. Hvor jeg og landslægen Henrik og i forbindelse pressemødet vil vi gerne orientere, at hvordan udviklingen har været her i landet og i Danmark, hvor vi har haft endnu et tilfælde. I går, 21. oktober, blev et nyt tilfælde af covid-19 konstateret. Pågældende, der er testet positiv, er en herboende borger fra Asiat. Og vedkommende har fået foretaget en retest på 5. dagen efter ankomst fra Danmark, hvorefter personen på den pågældende har haft et besøg hos sig selv, og den nære relation til personen har været i Nuuk, og nu kører vi en undersøgelse vedrørende sagen. Og undersøgelserne viste, at Inatsisartut pågældende har haft en møde med Inatsisartuts finansudvalg, og alle medlemmerne er blevet orienteret og blev fortalt, at det skal forholde sig i karantæne. Derfor var der lidt travlt i går aftes hos Inatsisartut. Men vi skal ikke gå i panik, og sagen behandles grundigt, og medlemmerne i Inatsisartut er i karantæne. Og det andre, som har været i kontakt, og også blevet orienteret og kontaktet. Efter lidt orientering vil Henrik tage over. Værsgo. Tak. Ja, den her sag, den viser jo så med al tydelighed, hvor meget smittepres der er på Grønland nu. Det er meget klart både ved de test, vi laver i København, hvor vi finder positive, og vi finder nu også den anden ved 5-dages test, som er positiv. Vedkommende har også haft symptomer på covid, så det er helt som vi ville forvente. Og vi må erkende, at der vil komme flere af den her slags sager. Det gør også, at hvis vi skal sikre os, at vi stadigvæk kan håndtere det her i Grønland, så er der nogle regler, som vi bliver nødt til at gentage igen og indskærpe. Fordi ellers kommer vi i en situation, hvor vi kan risikere omfattende smittespredning i Grønland. Grønland er jo stadig ikke det land, der har klaret sig bedst i covid-epidemien. Og det vil vi rigtig gerne blive ved med. Men der er nogle spilleregler, vi må holde meget fast i. For det første, hvis man kommer fra Danmark eller Island, kommer uden for Grønland og kommer tilbage, ja, så mener vi det alvorligt, det med karantæne. Så nytter det ikke noget, at man har familien på besøg. Så nytter det ikke noget, at man er de forkerte steder. Det er dog stadigvæk sådan, at man har lov til at gå ud og købe ind, hvis man ikke har andre, der kan hjælpe en med det. Men vi anbefaler i dag, at man i så fald altid bruger mundbind. Så er der det med de andre beboere i huset. Hvis man ikke bor sådan, så at man effektivt kan være i karantæne, bo i sit eget rum og ikke have kontakt til de andre i huset, ja, så er dem, der også bor i familien, de er også i karantæne. Vi må også holde fast i, at det er
helt nødvendigt, at hvis det ikke kan lade sig gøre, at man kan være ordentlig i karantæne, så skal man finde en anden mulighed for at være i karantæne. Og det er der jo et system til, fordi kommunerne skal være behjælpelige med at finde en karantæneplads, hvis man ikke har mulighed for at være i karantæne derhjemme. Det er helt afgørende for, at vi undgår de her situationer, hvor der pludselig er familiemedlemmer, som har været udsat for smitte, og som pludselig bevæger sig et andet sted hen, og dermed pludselig sætter rigtig mange andre i risiko. Men som Kim siger, så skal vi også bevare roen og sikre, at vi ikke tager nogle uhensigtsmæssige beslutninger. Hvis man har været udsat for smitte, ja, så udgør man ikke selv nogen smitterisiko de første 2 døgn. Det vil sige, at hvis en person har været sammen med en, der måske har været smittet, ja, så smitter man ikke lige videre. Man skal selv nå at få virus ind i kroppen. Det går der 2 døgn med, før man tidligst selv bliver smitsom. Og det er også baggrunden for nogle af de beslutninger, som vi træffer i disse dage, fordi vi netop forholder os til, hvornår bliver man rent faktisk smitsom. Vores videre strategi i det her, det er jo fortsat at opretholde en meget tæt indrejsekontrol i København, for at sikre, at der ikke er nogen, der kommer igennem der. Vi anbefaler meget stærkt dem, der rejser, at de undgår at komme i risikosituationer, mens de er nede i Danmark, hvor der er så meget smitte, som der er i øjeblikket. Vi opfordrer meget kraftigt til, at de rejsende undgår at være på restauranter, undgår at komme på værtshuse, undgår at være sammen i forsamlinger og holde det store afskedsforsamling, før de rejser herop. Kun på den måde kan vi nedsætte risikoen for, at de bringer smitte med sig. Samtidig med indrejsekontrollen, ja, så er det, som jeg nævner før, helt afgørende, at vi virkelig holder rigtig meget fast i karantænebestemmelserne efter ankomst til Grønland. For det er ikke sidste gang, desværre, at vi står i den situation, vi står i nu. Tak. Vi siger tak til Henrik. Det er meget vigtigt at gentage her, at man følger anbefalingerne fra myndighederne. Det er mit kraftigste anbefaling. Og med hensyn til karantæne skal man følge. Er det meget vigtigt, at man følger anbefalingerne. Vi har alle sammen, det er vores allesammens ansvar. I går viste det sig jo, at det udefrakommende og under karantæne har haft en besøgende. Det er ikke på rette plads. Det skal vi lære af, og derfor siger vi endnu kraftigere, at man skal følge anbefalinger. Hvis I kender nogen, der kommer udefra, så skal I altså ikke besøge dem, mens det er i karantæne i 5 dage, og efter det har fået et negativt resultat fra retest efter 5 dage, kan man først besøge dem. Det vigtigste af alt er jo vores helbred for at beskytte det svage, og derfor skal man følge anbefalingerne fra myndighederne. Vi har gentagende sagt, hvad anbefalingerne er, og jeg skal igen anbefale at følge dem. Inden pressen spørger Henrik, har jeg lige et spørgsmål til Henrik.
selvom han ellers har allerede forklaret omkring, hvornår en person kan smitte andre. I går har der været en møde blandt medlemmer, og hvor der var en udefra, som har haft et kontakt med den smittede i Asiat. Og derfor har, da man konstaterede, at det var sket, så var alle medlemmerne sat i karantæne. Så vidt jeg forstår, er det sådan, efter mødet kan det være, at møde andre kollegaerne. Vil det sige, at medlemmerne ikke kan smitte andre? Ja, det vil sige, at medlemmerne ikke kan smitte andre på nuværende tidspunkt. De har måske været udsat for smitte i går. Det ved vi ikke endnu. Det undersøger vi i dag og følger op på det de næste dage. Men under alle omstændigheder, ja, så skal der gå 2 dage, før der er risiko for, at dem, der sidder og er blevet udsat for smitte, kan smitte videre til andre. Så vil vi gå over til pressen. Jens Jensen som Mitchell. Et spørgsmål til landslagen. Den person, der er i Asiat, har haft besøg, mens personen havde corona. Hvor farligt er det med hensyn til smittespredning i Asiat? Vi ved, at tæt kontakt det medfører en stor risiko for smitte. Og det, der afgør det, det er for det første, hvor tæt man har været på hinanden, og i hvor lang tid. Og det har vi ikke fået fuldstændig belyst på nuværende tidspunkt. Det er vi ved at undersøge nærmere. Men vi har allerede i går aftes sikret, at alle dem, som vi ved har været i kontakt med den smittede, de nu er i karantæne. Mitchell AG. Gassaluk fra som Mitchell AG. I siger, at den smittede har haft en møde med andre. Hvor mange er i karantæne lige nu, efter man har konstateret tilfældet i går? I Asiat, blandt de direkte kontakter, der er i hvert fald 10 personer, der er på nuværende tidspunkt er i karantæne. Her i Nuuk har vi så valgt ud fra et forsigtighedsprincip at sige, at dem, der har haft kontakt til en mulig smittet, også skal være i karantæne. Men det er et ekstra forsigtighedsprincip, at vi har gjort det i den her sag her. Og det er primært nogle medlemmer af Finansudvalget, som Kim har redegjort for. Fra Korenar. Den pågældende, som er blevet smittet, vil det sige, at personen har overtrådt regler eller love? Vil der være en konsekvens af det? Dem, der det med vi fra myndighederne kræver, at man skal være i karantæne, når man kommer udefra, og efter der er gået 5 dage efter ankomst, skal man til retest, men man kan også selv bestemme at undlade en retest og være i karantæne i 14 dage, men med hensyn til at sige, at personen har overtrådt loven, sådan anser vi ikke sagen. Der har været en mindre overtrædelse af gængse regler,
hvor man måske ikke fulgte anbefalingerne, og det er derfor, vi med det kraftigste anbefaler med, at man skal følge anbefalingerne, for eksempel, hvor man ikke er sammen med andre mange mennesker. For der er jo nogen, der måske ikke kender anbefalingerne, og måske besøger personer, der har været i Danmark. Jensine. Men der har jo været en uforsigtighed med hensyn til personen, og personen har jo været i kontakt med flere personer, selvom man er blevet smittet. Skal man ikke stille et ansvar for at være uansvarlig? Jeg vil gerne sige, i dette forbindelse vil jeg sige, at det er først i går, at personen fik at vide, at personen er blevet smittet. Der har været nogle symptomer, hvor med lidt ondt i halsen og hosteri, og det var ellers et pligt. Personen har ellers pligt at sige, at altså venner, I må altså ikke besøge mig, fordi jeg lige er kommet fra Danmark. Først efter jeg har fået en negativ at være hjemme og følge anbefalingerne. Det er vores allesammen ansvar at skulle følge. Men at sige, at personen er skyldig med alt disse, men der kan jo være nogen, der har blevet smittet uden at have symptomer, så det er meget svært at vurdere sagen. Men på grund af tilfældet, det er derfor, at myndighederne siger, på det kraftigste anbefaler, at man bliver hjemme efter ankomst og bliver retestet efter 5 dage. Altså først efter man har fundet ud af, at man ikke er blevet smittet, så skal man først gå ud. Det er vores anbefalinger. Vi har jo nogle svage, og der er i farezonen, og nogle andre, der har diabetes og hjerteproblemer og andre sygdomme, som er i farezonen. Derfor har vi alle sammen et ansvar og pligt at følge anbefalinger og være forsigtig. Men hvis personen ikke følger anbefalingen og ikke efterlever deres ansvar, hvor længe kan vi leve med kun anbefalingerne og ikke have konsekvenser, hvis man ikke følger anbefalingen? Hvornår vil man kun have anbefalingerne? Vi kan jo selv måske frihed for at ikke følge dem. Jeg kan dertil sige, at når virusen ankommer til Grønland, så er det jo altid, at den kommer udefra. Derfor er det derved, vi har tilpasset os og har skruet lidt kraftigere på tingene. For det er jo sådan i Danmark, dem der bliver testet først i Danmark, bliver stoppet i første omgang, når man har konstateret, at det er smittet, men nu er der 1 eller 2, som er ankommet, selvom det er blevet smittet. Så derfor kan vi ikke straffe alle borgere, som ikke følger anbefalinger, men vi kan kun på det kraftigste anbefale og fortælle dem igen, altså følg anbefalingerne. Og det er måske kun ud over Nuuk, der ved, hvem der kommer udefra. Det mennesker, der også er medborgere til dem, der kommer udefra, har jo et ansvar at sige, og måske ringe til personen, hør nu her, følg altså anbefalingerne.
Det er alle sammen vores medansvar. I bekendtgørelsen står der, at man kan få bøde eller blive straffet på en eller anden måde. Hvornår er det så, man vil vi har vi straffer ikke i Grønland, men vi har en anden system. Vi skal selvfølgelig følge, hvad der står i betænkningen. Hvis der har været en uforsigtig handel, så skal det selvfølgelig have en konsekvens. Det skal vi vurdere alle sammen. Derfor vi har den tredje mand, Bjørn Bay, som har været sammen med os. Det er Bjørn Bay, der vurderer disse slags. Jeg har et spørgsmål. Skatte- og finansudvalgsmedlemmerne blev sendt hjem. Hvad med deres familier? Skal det så være i karantæne sammen, eller er det omgås det sammen med os? Det får vi afklaret i løbet af kort tid. På nuværende tidspunkt er disse mennesker slet ikke selv smitsomme. Som jeg nævnte før, så er de slet ikke muligt, at de selv kan smitte videre de første 2 døgn. Nu prøver vi i mellemtiden at finde ud af, om der overhovedet er noget, der tyder på smittespredning her i Nuuk. Og så tager vi det derfra. Det er vigtigt at holde fast i, at Finansudvalget er altså på nuværende tidspunkt ude i 3. led, og dermed normalt ikke omfattet af karantænebestemmelserne. Men ud fra et forsigtighedsprincip, som Kim har redegjort for, har vi valgt ikke at tage nogen chancer. Med hensyn til smittefaren i Asiat, og man kan ikke umiddelbart se, om der er et reelt smittespredning, og om det har en direkte relation til den person, der er blevet smittet. For eksempel har vi en test i København, inden man kommer hertil, og efter det kan man være i værtshuse og være i andre restauranter, selvom man er blevet testet. Det vil sige, at man kan gå rundt i København, efter man er blevet testet, inden man tager til Nuuk eller Grønland, og i Kangerlus, når man ankommer til Kangerlus, og dem, der bor i Kangerlus, må ikke være i lufthavnen, men dem, der ankommer fra København til Kangerlus, kan undgå sig rundt i byen. Det skal kræve, at det måske at ikke strammer på tingene. Nu er der jo nogen, der ikke kan betale sig, fordi der er så meget spredning i andre lande. Ja, og som jeg også sagde lige før, så har vi jo nu besluttet, at vi anbefaler på nuværende tidspunkt, at alle, der er i karantæne, at hvis de bevæger sig udenfor og ind i butikker og køber det, de absolut har nødvendighed at købe, så skal de bære maske. Det vil sige, at vi begynder langsomt, men sikkert, netop på grund af det hårde smittepres, at sige, jamen, vi mener det helt seriøst med det med karantæne. Okay, hvis det overhovedet skal lade sig gøre, at folk rejser, så er vi nødt til at acceptere en vis risiko. Men vi så blandt andet siger, jamen hvis du bevæger dig ind i en butik, også i Kangerlussuaq, så skal du have maske på. Familierne for den pågældende i Asiat, og dens familie har været i Asiat. Skal det testes for corona? Vi har helt faste retningslinjer for, hvordan vi håndterer folk, som har været udsat for smitte. Og de er i første omgang i karantæne, og efter 7 dage giver vi så mulighed for at reteste
for at finde ud af, om der har været smitte. Så det har vi helt klare regler for, og en af medarbejderne i landslægeembedet er lige nu ved at få fuldstændig overblik over den her persongruppe. Skal der være opstramninger af regler i Asiat? Kort sagt er det Coronakommissionen, der undersøger alle retningslinjerne, og politiet er i gang med at undersøge tingene, og som Henrik nævnte, det vi får af informationer vil afgøre, hvordan vi klarer med hensyn til, hvis Henrik har noget at tilføje, så værsgo. Nej, jeg har ikke yderligere tilføje. En tilføjelse til det. Jeg kan måske forestille mig, at borgerne i Asiat er meget bekymrede. Hvornår vil det få det rette informationer, om der skal være opstramninger i regler i Asiat? Der er jo nogen. Hvornår vil vi få yderligere information om sagen? Her er det meget vigtigt at nævne, at hvis vi ikke skal gå i panik, nu ved vi, nu har vi haft erfaringer med coronatilfælde i Grønland, og den seneste, det sidste har vi er blevet raske igen, men så har vi en sidste sag, men lad os behandle sagen grundigt, og lige nu arbejder vi efter retningslinjerne, og vi undersøger, hvilke personer har været i kontakt, og hvor tæt, og hvor lang tid disse ting undersøges. Det er jo ikke overraskende, at Andreas spørger på den måde. Og hvis jeg var i denne tilfælde, ville jeg også være urolig og være bekymret. Men det er meget vigtigt her, at vi skal bevare os roligt og gå ikke i panik. Og vi skal lade os følge anbefalingerne fra myndighederne, indtil vi får mere at vide, og jeg synes, at man skal måske være lidt påpasselig med diskussioner i sociale medier. Det vigtigste er, at vi følger myndighedernes anbefalinger. Og Coronakommissionen er fuld i gang med at holde møder og behandler sagen, og når der sker et tilfælde, så er det dem, der tager arbejdstøjene med det samme på, men vær ikke i tvivl om, hvis værsgo, Henrik. Jeg har ikke yderligere tilføjet til det. Andreas, vedrørende disse. Hvis det skal bevare roen, det ved jo ikke, hvornår det skal få informationerne. Hvordan er det i dag, eller i løbet af ugen, hvor det får besked? Det skal jo få besked om, hvornår det skal få besked. Jeg synes, Henrik har allerede fortalt, hvordan retningslinjer er. Lige nu har vi omkring 10 personer, der er i karantæne. Vi fik en konstateret tilfælde i går, at en er smittet, og vi fandt ud af i forbindelse med det, at personen har været i kontakt med andre under karantæne, og udefra at det er man i gang med en undersøgelse, og som Henrik siger, har man 10 personer i karantæne, og udefra det vi ved, behandler vi sagen, og det vil sige, at det skal testes, og det skal forholde sig hjemme, indtil det får et svar, og vi går ud fra, at indtil da holder i det karantæne. Værsgo, Henrik. Ja, altså som Kim også siger, så har vi jo
gang i hele opgaven med at sikre, at alt er på plads, som det skal være. Og hvis der ikke kommer nye ting op, ja, så vil der ikke umiddelbart komme nye initiativer. Men der kan selvfølgelig komme nye informationer, som gør, at der må træffes nogle andre beslutninger. Men lige nu vil det kun være de allerede igangværende aktiviteter, hvor vi sikrer, at karantænebestemmelserne bliver overholdt, og at vi har fat i alle de rigtige, som har været udsat for smitte. Så vidt jeg kan høre, skal det enkelte borger vide, hvilket ansvar det har, og følge vores pligter. Det anbefaler I kraftigst, men altså vi er jo ikke ret mange i befolkningen, og hvis der skal være en smittespredning, som ikke kan løfte opgaven, vil ende i en meget svær situation. Vi skal jo kende som det enkelte borger, at vi ved jo, vi får ikke nogen konsekvenser eller bøder, hvis vi ikke følger anbefalingen. Men hvordan kan vi, hvor tæt er vi med en genlukning af landet? Henrik vil måske kunne svare på det. Det vil sige, det er Coronakommissionen, der vurderer løbende, men i forår, da vi også i vinteren siden januar, nu er der gået næsten 10 måneder siden vi startede og fulgte tæt på, og i marts startede vi med forskellige initiativer, og deraf har der været en forskellige indsatser og initiativer, og Beredskabskommissionen har også lavet og koordineret en masse forskellige indsatser, og andre virksomheder har man forberedt, især inden for sundhedsvæsenet, og med hensyn til beredskabet har vi alle sammen samlet koordineret, så at vi kan være i tryg. For det første kan man sige, at det sker ikke med hensyn til genlukning. Siden dengang har man koordineret meget grundigt, at jeg synes, at vi skal føle os tryg nu, og dengang havde man ikke de 5 testmaskiner, som vi nu har fået, og hvor vi har i de enkelte steder, og med hensyn til, når man kommer udefra, ved vi præcis, hvad vi skal gøre, når vi ankommer til Grønland. Og inden man rejser fra Danmark, er der også skærpet regler. Det viser, at vi har nogle høje krav med hensyn til beredskabet. Men vi kan jo se, at vi kan måske stramme lidt mere, så frem der er behov for det. Det skal vi nok vurdere løbende. Henrik? Ja, det er jo blandt andet sådan, at vi nu i Asiat rent faktisk har en testmaskine. Det vil sige, at vi er meget, meget langt fra den situation, vi var i marts måned. Og det betyder også, at lige nu, der er vi klart af den opfattelse, at vi kan håndtere det, der sker oppe i Asiat, og få det inddæmmet, så der ikke sker yderligere smittespredning. Det er i hvert fald den viden, vi har, med den viden, vi har på nuværende tidspunkt. Så der foreligger ikke aktuelt mere vidtgående planer. Jensines spørgsmål. Og ved hensyn til, at der ikke skal være konsekvenser, hvis man ikke følger anbefalinger. Selvfølgelig vil man få det fra sag til sag, og om der skal være en konsekvens eller en bøde. For eksempel, hvis jeg ankommer fra Danmark og ved, at jeg skal være i karantæne, hvis jeg tager ud og tager til Christinemut og fester lidt og være fuldstændig uansvarlig, så vil der være nogle konsekvenser for
handlinger, og det er ulovligheder. Så hvis jeg fik et besked fra politiet, at jeg skal til hjem, du er lige ankommet fra Danmark, du skal altså hjem, når jeg hvis jeg kommer ud på bagdøren og tager ud til andre områder, så er det jo fordi jeg ikke vil følge reglerne, så er det der, man virkelig prøver at undvige loven, og det er derfor, at derfra vil der også være konsekvenser. Derfor anbefaler vi kraftigt at følge anbefalingerne. Disse familier i Asia, det er måske et spørgsmål rettet mod landslægen. Er der børn, eller er der nogen unge, der taler om, der har været i kontakt med den person, der er i Asia? I Danmark har vi jo konstateret, at man blev nødsaget til at lukke skoler og lignende. Disse familier, har det nogle børn, der er i skole eller i uddannelse? Hvis der er, så hvilke konsekvenser vil der være? Og det er vigtigt at holde fast i, at selvom vi har noget sygdom, som i princippet truer alle i samfundet, så har man også ret til at få beskyttet sine personoplysninger. Så derfor vil vi ikke gå nærmere ind i detaljerne omkring, hvem er de personer, som er involveret. Det vil være forkert at gøre. Vi skal måske afslutte spørgsmålene fra pressen, og derved afslutter vi spørgerunden, og på den nærmeste tid vil vise, om der er behov for endnu en pressemøde. Det vil udviklingen vise, som vi følger tæt på, og så frem der sker store udvikling, har vi selvfølgelig pligt til at orientere samfundet, men nu vil jeg afslutte pressemødet, og der vil selvfølgelig komme yderligere spørgsmål, men jeg vil dertil sige, at det informationer, vi indtil nu har, er ikke til at være misforstå. Vi misforstår ikke pressens spørgsmål, og jeg vil gerne til sidst sige til samfundet, vær påpasselig, følg anbefalingerne fra myndighederne, hold jer roligt, gå ikke panik, og udviklingen af covid-19 lad os følge tæt, hvor omfattende det er, og hvilke yderligere anbefalinger der vil være. Jeg vil også inderligt nævne, at lade være med at rejse ud fra Grønland. Det er jo kun alene derfra, covid-19 kan komme til Grønland. Og konsekvensen kan jo være, at der også er smittespredning efter det. Med hensyn til andre lande har der også været store stramninger i andre lande, og vi kan se, at det store lande, som er hårdt ramt med covid-19, som vi arbejder med, også har så store stramninger, at det ikke må gå ud. Vi er ikke nået dertil endnu. Vi er nu i denne situation, at vi på det kraftigste anbefaler at blive hjemme indtil 14 dage. Og efter 5 dage kan man tage en retest, og derfra vil det vise sig, hvilken det næste skridt vil være. Vi har jo alle sammen et ansvar og pligt. Og hvis jeg har en ven, der lige er kommet udefra, hvis jeg ser personen, der går rundt i byen, så har jeg også et pligt at fortælle personen,
hør nu her, min ven. Nu skal du altså, vi har altså et alle sammen ansvar at følge anbefalingerne fra myndighederne og fortælle om myndighederne. Hvorfor har vi disse anbefalinger? Det er jo fordi, at vi har nogle personer, der er i farezonen, som kan dø af covid-19. Der er rigtig mange, der dør i andre lande. Heldigvis har vi ikke den samme situation i Grønland, men hvis vi skal beskytte vores kære bekendte og familier, så har vi altså alle sammen pligt til at følge anbefalingerne. Vi har alle sammen et fælles ansvar. Og jeg vil til allersidst sige, at jeg har haft møde med samtlige partiformændene, og med hensyn til Asiat-situationen, bliver det orienteret løbende, og det anbefaler på det kraftigste også, at vi skal følge anbefalingerne. Vi siger tak til pressen og lytter og seere. Vi siger tak.